Hvis du i disse dage ser flere mænd med bulende overarme og brede rygge i gadebilledet, så er det fordi brydeklubben BK Thor afholder den årlige træningssamling, der følger BK Thor Masters. En af årets deltagere hedder Jonas Kjeldgaard Møller, og han er her fra Nykøbing. Jamen det er gået rigtig fint lige til at slå mit knæ, og det har været rigtig sjovt og spændende og lærerigt. Det var super fedt igen i år. Det var et kæmpe stort stævne med masser af nationer, så det var super fedt at se en masse verdensklasse binde. Cirka 100 brydere fra hele verden deltager i træningssamlingen, og den slutter her på søndag. Videoen er redigeret og produceret af Andreas Johansen for Folketidende.dk.